Ja. Hej, mit navn er Gustav, og i dag skal vi spille fodbold. Ja. Han scorer sikkert. Hvad så, Gustav? Hvordan går det? Gustav skal... Skov hen! Nej, Gustav, du står i vejen. Hvad kan lave en? Der er sofa-mærkelse. Du skal bare lige vise mig, hvordan man laver en, ikke? Ja. Så kommer Malle Gerling! Malle, jeg får det på video! Nej! Hey, kom! Jo, mand, Jonathan! Efter! Han skal til at bombe. Filmer du? Ja. Kalle, du skal skyde. Kalle, du skal skyde langt udefra. Det er Munk. Kalle, du skal skyde. Ej, det var et tunnelskud! vi skal have Malle Gerling, han scorer! Vi skal nok. Thomsen, har du ikke et YouTube-kanal? Thomsen, han er her. Han har et YouTube-kanal. Og så skal ham, hvad hedder du? Det skal Dino. Vi skal lige starte et selv shout-out. Fedt. Kalle, du skal prøve at skyde. Eller bare tage hele banen. Det filmer. Til de iskolde venner. Ja. Er det dit YouTube-kanal? Det er vores second channel, mig og Mette. Din hvad? Jeg så godt, du skrev bold på. Hallo! Malle, han skal score! Det skal på YouTube. Gustav, han presser den! Læg, Gustav! Oliver Skov her. Like og subscribe til ham. Filmer du? Ja, jeg filmer. Er det ikke rigtigt, du spiller i Brøndby, Kalle? Jo. Han er fucking vild. Den har du, Kalle! Nu skal du score! Jeg får det på video, så. Spil igen, Kalle. Eller ind over til Malle! Ja! Malle Gerling! Wow! Ja! Der er skills. Jeg har lige taget bolden fra en, der spiller i Brøndby. Han er rigtig hurtig, ikke? Her, Gustav, han skal score. Gustav! Hold kæft, du er dårlig. Hampe! Gustav, nu skal du score! Det er Gustav. Fucking iskold.